Hvad var din grundlæggende idé om Gaia? I sin tid i 2002, der var det jo de gamle værksteder, og der var det Aarhus Amt, der havde, de havde sådan set eneret på at lave job for de her mennesker. Og jeg mente faktisk, at jeg kunne gøre det bedre, og så har jeg alle dage haft en passion for outsiderkunst, og kunst, der er sådan lidt ved siden af det, vi ser almindeligvis. Hvorfor skulle det være det, I kalder for mennesker med særlige behov, der arbejder her på Gaia? Ja, det er fordi, dem har jeg et særligt hjerte for, og har beskæftiget mig med siden 1985, hvor jeg første gang kom i kontakt med udviklingshæmmede. Jeg var lærer på det, man kan kalde Anna Pops aftenskole dengang. Og det var en kolossal åbenbaring for mig, fordi jeg synes, jeg lærte rigtig, rigtig meget om mig selv, og jeg mødte en tillid, så jeg blev glad af at være sammen med de mennesker. Hej, jeg hedder Helene Dorf, og jeg arbejder her på Gaia Museum med at lave udstillinger. Jeg synes, vi skal gå op ad trappen og op på mit kontor. Hvad er der så specielt ved museet? Det, der er specielt ved museet, er jo, at det er et outsiderkunstmuseum. Og det vil sige, at det er et museum, som udstiller kunst, der er lavet af outsiderkunstnere. Og så er det også et museum, som beskæftiger mennesker med særlige behov. Og det er det, der er ganske særligt ved museet, synes jeg. Og så er det et rigtig sjovt sted at arbejde. Hvad handler den nuværende udstilling om? Den handler om en outsiderkunstner, der hedder Raymond Thundersky, som er fra Ohio i USA. Og han er født i 1950 og død i 2004. Og mens han levede, der gik han rundt med en stor klovnekrave på, en byggehat og en værktøjskasse i hånden. Og så gik han rundt og opsøgte byggepladser i det midtvestlige USA. Og så tegnede han de her bygge- og nedrivningspladser og gemte dem i sin kuffert. Og det sjove ved ham er lidt, at, og ved hans kunst er, at normalt så forbinder man jo sådan noget nedrivning og byggepladser og sådan noget, med måske noget lidt negativt, ikke at ting bliver revet ned. Men i Raymonds tegninger er det faktisk noget meget positivt. Hvad sælger I lige præcis her i butikken? Jamen det er jo alt form for alt, hvad vi laver kreative ting inden for vores værksted, hvor vi har syet, og vi har hæklet og strikket, og vi har malet, ligesom vores lysestager, vi sidder. Dem har vi så dernede. Der laver vi små prikker på, og jamen, så får vi også ting udefra. Vi selv henter fra nettet og sådan noget, hvor vi har nogle hjemmesider, vi kan hente nogle ting fra. Det er sådan set det, vi sådan sælger i butikken. Ellers sælger vi også op fra malerværkstedet hernede i butikken og sådan nogle ting. Synes I selv, det er gode priser? Ja, det er okay priser, synes jeg, og vi kunne også godt sætte dem mere op for at tjene lidt ekstra på det. Det synes jeg. Fordi at vi er jo et sted, som er med sjove og anderledes ting end over i byen eller andre steder. Så der får vi godt sætte priserne lidt mere op, synes jeg. Hvad synes du sådan helt personligt er det bedste her i butikken? Synes du det? Ja, men det er jo vores lille hyggeværksted, vi har. Og vores lille team, vi har hernede. Der hygger vi os rigtig meget. Det kan jeg godt lide at hygge mig hernede. Det er sådan det, vi laver en masse hyggelige ting og sådan noget. Og så også Bonnie, hun er god til at være på værkstedet sammen med os andre og sådan nogle ting. Og vi kan enes i hvert fald hernede. Hvordan er det at arbejde på Café Gaia Papaya? Det er dejligt. Hvordan dejligt? Det er et rart sted at være, og vi har godt samarbejde både med medarbejdere og hvad skal jeg sige,
Dem alle sammen har I købt. Vi har et rart socialt samarbejde. Hvad serverer I typisk her? Der serverer vi dagens ret, og vi sandwich med kuchen, og så med skinke. Og så dagens ret, hvad det er. Hvad er dagens ret for eksempel i dag måske? Linsesuppe. Ja. Nå ja, undskyld, tomatsuppe. Og hvad er det så, I laver her i Guidedesign? Jamen det meste vi laver, det er at male på nogle træemner, vi får ind som rå træ, og så maler vi det, så det bliver til lysestager, og det bliver til nogle fuglekasser, og det sådan lidt andet forskelligt maler vi også en gang imellem. Og så har vi en masse servicefunktioner. Vi har udbringning af mad. Det er nogle af de medarbejdere, der kommer herinde på design, der kører ud med mad til nogle andre steder i byen, som vores café leverer mad til. Og så er der forskellige budbringninger over i byen med ting, der skal hentes, ting, der skal bringes derover, ting, der skal købes ind. Og ellers så passer og plejer vi huset lidt, hjælper med at skifte udstilling, når der er skift på udstillingen hernede, og lidt rengøring og praktisk hjælp rundt omkring. De medarbejdere, der er herinde, de deltager også i at være museumsvagter nede på vores museum. Så ja, det er lidt af hvert, vi laver. Hvad synes du så selv, der er det sjoveste? Det sjoveste, det synes jeg, det er nu, når medarbejderne, som jeg jo egentlig skulle hjælpe her i mit arbejde, at nu når de klarer at gøre tingene selv, og ligesom selv får tingene til at fungere. Det synes jeg er sjovt. Hvorfor er I fascineret af molekylelysestagen? Jamen det er jo, fordi den er sådan lidt, lidt smart og egentlig meget enkel. Og at den ligesom også har sådan en signalværdi ud af det der med, at det er sådan en lidt stor ting, der kan få en masse små arme på, der kan pege i den ene eller den anden retning, og det synes vi egentlig, det ligner vores institution Gaia Museum sådan meget godt, at det er et museum med en masse andre små ben ud til højre og venstre, hvor vi laver alt muligt, vi nu kan få til at hænge ved. Så derfor synes vi, at molekylen det er sådan en sjov lille ting. Nå, så man må gerne kalde dig en nørd. Ja, det må man gerne. Jeg er faktisk overnørd i Gaia. Og hvad laver sådan en overnørd, som der er så her? Jeg laver alt, hvad der kan laves på en computer, så vi arbejder med billeder, vi arbejder med video, vi arbejder med reklametryksager. Hvad er jeres seneste værktøj? Der er mange. Altså, vi har lavet vinetiketter til en lokal vinbonde, og vi er i gang med at færdiggøre en film om vores café. Vi er i gang med at lave nogle dækkeservietter, vi er i gang med at vi har lige taget pasbilleder for nogle børn, der kom forbi sammen med deres forældre, og så har vi lige trykt nogle sange her i dag med nogle, der kommer ind til. Så der er mange forskellige opgaver, som vi laver nu hele tiden. Men fælles for det hele er, at det skal kunne laves med en computer eller et eller andet digitalt dingenå, så laver vi. I har sådan bestemt jer at overtage verden? Ja, det har vi faktisk, fordi det er nørderne, de overtager verdens herredømme her i løbet af ganske få år. Vi er godt på vej, og inden ret længe, så sker det. Det sker simpelthen. Altså, der er ikke vi skal vente os? Jamen nej, altså enten så, altså man kan jo join the movement, eller så kan man jo forsvinde også. Altså, man er nødt til at, ligesom at følge med der, hvor det sker. Og hvis ikke man følger med, så kommer vi, så tromler vi henover jer. Hvordan synes du så, det går med Gaia nu? Jeg synes, det går ualmindeligt godt.